Hej alle sammen, velkommen til endnu en dag. I dag som sagt, så skal jeg op og træne med Gustav, og det bliver skide godt. Og så ved jeg ikke, hvad skal vi lave bagefter. Jeg har skulle fået Ronicky med, så han kan filme for mig. Så han kan lave lidt lækre shots med sit steadicam og sådan noget, så det bliver sådan nogle rigtig, rigtig sprøde shots. Hvilket jeg synes er ret fedt, så vi får lidt variation, så der kommer lidt forskellige billeder og så videre. Jeg har lige fået uploadet vloggen. Og så nu skal spise min morgenmad. Det er bare en omelet med lidt tomat og bønner og lidt... Og så net der, og så på et stykke rugbrød, og det er egentlig min mormad, det er sgu egentlig meget lækkert. Så har jeg sgu lavet mad. Det er min frokost. Ingen særlig stor frokost faktisk, men jeg har også, det er heller ikke så lang tid siden, jeg har spist morgenmad. Jeg skal lige have et eller andet inden træning. Jeg kan simpelthen ikke nå for det næste måltid også. Altså før, mellemmåltid før træning, det kan jeg sgu ikke nå. Jeg skal stå noget tidligere først, før jeg kan det. Det er den der, jeg har lavet. Jeg putter bare lidt ekstra peberfrugt i, det fede fedder ikke særlig meget. Så der er hvad? Der er 295 kalorier i. Og det ser nogen sådan der ud, så det er det, jeg har lavet i dag. Så kan I lige se det. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg skal lige hurtigt få spist det her, og så skal jeg over til Ronny. Og lige hente ham, og så skal vi ned til Valby, og så ned til Gustav, og så skal der trænes. Hey! Hej, hej! Så er vi sgu kommet herhen, og vi skal egentlig bare ind og træne. Eller jeg skal ind og træne nu. Nå, så skal vi veje os, og der er ikke kamera på der. Kan vi gå op her, eller? Er du nervøs? Ja, lad os se, hvad den siger. Det er 3. Næsten 3. 3 kilo? Jo. Det er da flot. På første uge? Ja. 3 kilo, det virker virkelig godt gået. Ja, så er det os. Hold nu! Ah, krampe, mand! Jeg har lige nakket Futtes vlog, og ja, jeg har filmet lidt for ham her. Hvordan var det? Det var stramt. Han var æd med hårde i dag, det kan man godt mærke. Han var iskold og fuldstændig nakket mig igen, så vi fik ikke engang trænet noget med arme eller ryg. Det var kun ben og mave, men de hakket. Er lårbasserne helt hakket? Ja, man. Kan I se det for jer? Så, men jeg er smadret i kroppen nu. Og så på torsdag, der skal vi ud og spille fodbold sammen med ham, mig og Ronny, så det skal nok blive sjovt, fordi han er dårlig. Han er dårlig til fodbold. Han efter sigende skulle han være dårlig til fodbold, men vi laver noget challenge-værk med Gustav på torsdag, ja. Men vi skal hjem nu. Så er vi kommet ned til der, hvor vi også sad i går. Bare lige sidder og nyder, lige slapper lidt af. Jeg er totalt smadret i mine ben. De er helt hakket. Jeg sidder egentlig bare chiller her og lige får lidt sol. Det er også meget godt, at jeg får lidt solen. Jeg snart skal ud og rejse. Jeg har ikke lyst til at sige, hvorhen endnu. Ja, som sagt, så rejser jeg på søndag. Så ja, det bliver sindssygt fedt. Men vi sidder egentlig bare her til, så skal vi vel snart have noget form for aftensmad. Og vi tænker bare, at det bliver noget kylling og salat. Så der skulle lige noget her med æg og alt muligt. Desværre der er også de, men det kan man bare tage fra. Vi kommer over til Ronny's, og vi skal bare sidde og nyde vores salat. Og så skal vi se noget klovn. Det er altid hyggeligt og chill. Det er blevet dårligt vejr nu. Vi trækker vist op til noget tordenvejr. Så vi kan sgu ikke være udenfor. John. Vi ses, John. Vi ses, John. Vi ses i morgen. Hej!
Ottens. Jeg glemte sgu en eller anden afslutning i går. Det ved jeg ikke, hvad fanden der lige skete der. Men som I så, så tabte jeg faktisk 3,5 kilo på en uge. Fordi jeg blev vejet sidste mandag, så ja, en uge og en dag. Så det er rimelig godt. Jeg havde håbet på lidt mere, men altså, det er en fin start. Nu har jeg også trænet, så jeg har fået lidt større muskler. Det vil sige, at og muskler, det vejer mere end fedt. Så jeg har bygget op muskelmassen. Men jeg tror egentlig bare, at rundt den her vlog af i morgen, der skal der ske noget grineren. Det hedder noget med forlystelser. Så siger jeg ikke mere. Så det kan jeg glæde til i morgen. Men ja, vi ses så i morgen selvfølgelig. Hej!